Alarmlygt. Okay, Så hvorhen? Jakob. Ja, kom, tak. Kom med. Der. Er det ikke? Nej, det er ikke igen. Okay, godt. Okay. Er det ikke? Øhm... Jeg tænker højre i stedet for venstre. Der er noget, der har åbnet den her. Nå. Åh, det er lukket. Skål. Skål. Hvad spade eller hvad er det, vi kalder det? Ja. Hvor fanden er Jakob? Det ved jeg ikke. Nå! Han gik ind i det andet rum, gjorde han ikke? Jo, Jakob. Faldt han ned? Ned? Oh my. Yes, Nej, ja, der her var. Åh nej. Hvor meget har vi af hvert? 247, vi skal bare bruge 231. Vi er så gode. Hakuna Matata. Hurtigere intro. Toplavene. Ned. Okay. Suicide mission. Ja, Også fordi men du sagde... lad være med at tage den for er mange nøgle ting. så. Lad være med at tage for mange ting. Så Bare lad være med at tage nøglerne, tænker jeg. vi prøver lige at smide. Ikke Nøglerne. alting, Mathias. Jamen, Nøglerne beholder vi. Tæller for 9 i 6. Hvad med den her? Ja, du smider den ind. Ja, den der. Den der også. Det er 335. Så smider du også den på, Mathias. Mathias. Du smider også den på. Smid den på, din fucking idiot. We value your commitment. Søs! Jeg tror, jeg bliver nødt til at sælge en nøgle. Nej, vi sælger ikke nøglen. Den lader du blive, Mathias. Det er det, der står, hvad Victor siger. Han er lederen her. Vi har nok. Ja, der har vi. Jeg skal bare lige tjekke. Det var ja flot. Den er der vist herovre, ja. Jeg hader rap totalt. Det er det klamste musik nogensinde. synes Rap? jeg. Ja, jeg hader mit rap. Jeg hader rap. Hvorfor Ja, kan du ikke jeg lide hader rap? rap. Fordi det kan jeg bare ikke lide, fordi de siger Har du det nogensinde gør. hørt, Eminem? Har du hørt Eminem? Øj, Nej, jeg har ikke hørt den. Jamen, jeg har ikke hørt den. der. Sig så. Okay, Jacob, på grund af at du er den, der dør nemmest, så får du lov til at blive hen i skibet. Og så skal du holde øje på skærmen. Og så skal du snakke i skal jeg nok walkie-talkien, så du skal trykke Q på din walkie-talkie. For at tænde den. Har du gjort det? Yes, okay. Og så ind i din fucking skib. Og jeg håber, du har den tæt. Det har den ikke. Jakob? Ja, tak. Du skal ikke have den slukket, din fucking bøffel. Der er vand, Lise.
Altså, Kemikalier. Victor! Vælg. Ved hvor kamp det er? Vælg. Det er ikke. Derovre. Pis, det gør vi. Hallo? Jens? Og han siger ingenting. Hvor så jeg nu? Vælg. Skulle du til at sige noget? Det betyder kun en god tegn, jo. Okay, tak for lort. Jeg kan kun stille sig lige nu. Okay, tak for lort. Så vi går derned igen. Det var den eneste. Fuck. Fuck. Oh. Hej. Hvor fuck blev du af? Hallo? Mathias, Mor. er du okay? For dig, Pino. Jeg kan se sådan nogle streger. Jens. Hvad tak? Jeg kan ikke lide Jens. Jeg kan heller ikke lide Jens. Jesus. Trækker sammen. Bare over. Åh nej. Åh nej, jeg dør. Vi kommer ind. Kom over til Jacob, mand.